Jamen, der er jo nok lidt konkurrence sådan i det. Altså, hvis man, så kan man gå ind og quiz med sine venner eller familie. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Der er mange mennesker i det sydfynske, der har interessante job. Nu tror jeg, jeg har fået besøg af den, der har en af de allermest spændende jobs overhovedet. Jens Vestergaard, din titel er quizmaster. Ja, tak. historien er, at du gennem de sidste 10-15 år har været vild med quizzer, og det vel startede, tænker jeg, sådan i det private. Du quizzede med dine egne venner, og så er det grebet om sig. Det må man sige, det har jeg. Ja. Altså, det er jo fandme her, det er alle vegne efterhånden. Du har en organisation, der hedder Quiz for Livet. I har blandt andet en hjemmeside, hvor man hver dag kan quizze, og der er både en almindelig viden quiz og så en fodboldquiz. Og jeg ved da godt, gang i forretningen, hvad er det, der gør det der med, at vi godt kan lide at få testet os selv af, tror du? Jamen, der er jo nok lidt konkurrence sådan i det. Altså, hvis man, så kan man gå ind og quiz med sine venner eller familie. Og vi er en håneret. Håneretten, det er jo næsten det vigtigste af det hele. Men der er nu også noget med det der med fællesskabet, det der med at være i samme lokale, når man quizzer. Og det er derfor, I har arrangeret den sidste mandag her i måneden, den 26. februar. Der har I arrangeret stor quizaften på Gastro på Børsen. Ja, det bliver i samarbejde med Børsen og Mette dernede fra, som har indvilliget, at vi gerne må komme og afholde sådan en popquiz i almen viden. Og historien er jo faktisk, at der er en lang tradition for på Børsen at have quizzer. Det gik sådan lidt i stykker i forbindelse med corona, ligesom så meget andet, men nu skyder I det altså i gang igen med quizzer. Og jeg tænker, at som quizmaster, det sværeste er vel at finde niveauet. Altså, det skal være sådan, så alle har lidt en chance, men det må ikke være for nemt, og det må ikke være for svært. Og det har du helt ret i. Altså, det kan virkelig være svært. Der er nogle rigtig, rigtig, rigtig skarpe hold indimellem, og de skal jo heller ikke bare sidde og lave fodbold, så man skal lige prøve at afveje det lidt. Hvordan bliver du inspireret til spørgsmål? Er det sådan, altså, for eksempel stand-up-komikere, eller, du ved, de siger jo, alt er inspiration. Altså, uanset hvor de kigger hen, så kan de blive inspireret. Er det det samme i dit fag? Ja, det må man sige. Og nogle gange, hvis jeg skal lave rigtig mange, for eksempel til hjemmesiden, så kan det også bare være at gå ind og trykke prøve lykken på Google, og så starter man derfra, og så kan man se, hvor det fører en hen. Det her med fællesskabet ved at quizze, nu ved jeg, at du laver quiz, altså her, men jo rigtig mange steder rundt om i landet. Er det noget, der sådan også er i fremgang, det der med, at folk siger, nej, vi vil det fysiske samvær, vi vil hinanden? Det synes det har været populært længe, og det er ligesom om det også, jeg så har fået et boom efter corona, det her med, at vi har savnet at komme ud og være. Jeg føler at være en del af et fællesskab og hygge sig. Og du kan blive en del af fællesskabet mandag den 26. februar på Gastro på Børsen, når der er quizaften. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen handler det om at hygge sig med en god quiz. Jeg besøg af, ja, det er jo din titel, quizmaster Jens Vestergaard. Til ingen titel. Ja, det er lækkert. Historien er jo, at du igennem de sidste 15 år har hygget dig med at lave quizzer, og nu er det blevet sådan, det er grebet om sig, at du har fået siden, det hedder Quiz for Livet. Og inden på den, der laver du daglige quizzer. Det er noget med, at du også faktisk donerer en del af de penge, der kommer ind til velgørenhed. Det gør jeg. 20% af det, der kommer ind på hjemmesiden, det bliver doneret videre hver måned til en eller anden velgørende organisation. Og så kan man også vinde lidt småpræmier, og der ved jeg, at du siger tit, så vil jeg folk faktisk at sige, dem vil de også gerne donere. Ja, det er det. Altså, hver uge så bliver der lige fundet nogle vindere, både i almenvidenquizzen og i fodbold. Og ja, så som du siger, så er der nogen, der gerne vil donere videre, og nogen de vil gerne have den der lille chat ud, og nogen vælger også bare at forlænge deres medlemskab for de penge. Det er mandag den 26. februar, der på Gastro på Børsen er quizaften, og man må være fire på et hold. Jeg tænker, det handler vel om at sådan strategisk sætte et godt hold, så der er en, der er altså, du ved, sportsnørden, der er en, der ved noget om musik, der er en, der ved noget om film. Og du har helt ret. Hvis man kan ramme det, og man har det i vennegruppen eller i familien, så er det jo optimalt. Så har man en chance. Hvordan er der nogen, der er bare succes med at gætte? Det synes jeg nogle gange, der har været sådan nogle arrangementer, så tænker man, det er jo rent gæt, men nogen er bare heldige. Ja, det er der eksempler på. Vi tager jo selv tit ud og quizzer rundt omkring, og der er der nogle gange, hvor der er noget stolpe ind. Og når det kommer til at gå løs her mandag den 26. på Gastro på Børsen, så kan man jo enten bare vælge at møde op og betale, det koster en 50'er. Men hvis man nu vil være helt sikker på, at man får en plads ved bordet, så skal man melde sig til på forhånd. Og inde på Gastro på Børsens Facebook-side, der har de, hvis man lige finder begivenheder, lagt begivenheder, der kan man trykke sig ind og se og høre meget mere. Har du nogle gode råd til de kommende quizdeltagere? Følg lidt med i, hvad der sådan sker i sportens og musikkens verden og sådan noget. Det kan godt være, der kommer et aktuelt spørgsmål eller to. Det lyder sådan lidt som det, man får at vide, man skal til optagelse på Journalisthøjskolen. Det der med, følg nu med i, hvad der sker i verden. Det er en god idé. Jeg vil ønske jer rigtig hjertelig held og lykke. Det er mandag den 26. februar. Det er så planen, at der en gang om måneden fremover er quizaften på Gastro på Børsen. Og altså med quizmaster Jens Vestergaard. Tak fordi du fortalte mere her. Så quizzer du også sådan din omkringskreds hele tiden? Ja, man kan blive udsat for lidt af hvert. Det må være sjovt. Tak fordi du kom. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn.
Diablo.